Halløj, Pia. Det var lige en måde at style sådan en fin og ærmeløs kjole på. Det er altid rigtig flot med sådan en blazer ud over. Den her nye blazer fra Noir Noir er virkelig, virkelig fin. Sådan helt skarp i den, og så har den lige sådan lidt mere længde. Ikke oversize, rimelig tilsvarende, men det at den er lidt længere, får den lidt det her lidt oversize look, synes jeg. Lige en enkelt knap og lige et par snydelommer her, eller sådan bare ja, mega, mega flot. Jeg er i størrelse small, og jeg synes, den passer som sagt rigtig, rigtig fint. Og kjolen her indenunder er fra Yas, og det er noget af en smuk sak. De er blå prikkerne, der er bindedetalje heromme ved halsen. Jeg er i størrelse small, den passer bare helt vildt fint. Der er en lille underkjole under, så den er ikke gennemsigtig.